Nej, nu kommer jeg ikke. Det er okay, det er 1 minut. Og velkommen til. Tak. Godmorgen. Godmorgen. Tak. Ja, det er dejligt. Godmorgen og velkommen til. Jo, det er muligt. Godmorgen. Jo, tak. Og godt at se dig igen. Godmorgen. Tak. Godmorgen. Det er godt. Bor I lige i nærheden? Det er da fantastisk. Det er nemt at komme tilbage, ikke også? Ja, det er godt. Godmorgen. Ja, godmorgen. Og vi er også glade, vi bor på den anden ende af byen. Det er godt. Godmorgen. Godmorgen, værsgo. Og så har du kommet ind i varmen, ikke? Ej, det er ikke så koldt, som det går. Ej, det er koldt, og det regner heldigvis ikke. Ej. Godmorgen, værsgo. Jeg kom ind! Ja, det gjorde jeg! Jeg var heldig! Ja, det var så. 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 Ja, det var så.